også kendt for juleparaden, hvor julemanden ankommer til byen. Aarhus Cityforenings direktør Claus Bæk glæder sig. Julen den er jo fyldt med traditioner. Og specielt her i Aarhus har vi jo traditionen tro hvert år haft en juleparade, hvor vi har modtaget julemanden, og hvor han er med til at tænde strøgets julebelysning. Sidste år, på grund af corona, måtte vi aflyse det hele, og vi oplevede naturligvis, at folk var rigtig kede af, at man ikke på den måde ligesom kunne være med til at markere julens komme. Men i år, på fredag, vil julemanden komme. Han vil ankomme med slæbebåden Jakob kl. 18 ned til Dok 1, og så vil han køre igennem byen med sit store juleoptog. Og præcis kl. 18.30 vil han med sin store juleske tænde den store stjernehimmel over strøget. Er I klar? Ja! 9, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kom og vær med. Kom og vær med til at gøre den her tradition til noget, som vi igen kan være stolte af, og som kan være med til at markere julens komme. Og så må I have en rigtig god jul til jer fra TV Aarhus. God jul til jer, der kigger med. Hej hej!